Så er det mandag morgen. Jeg går hernede igen og bugt. Og så heldig at komme ud og fiske med Sten Jæger. Det er ham, der laver jægerblinket. Og så skal vi se, om vi kan finde nogle fisk. Lidt grumset vand her, men lidt klarere længere ude. Det går nok. Det bliver en solrig dag. En smuk dag, så må vi håbe, der kommer nogle smukke fisk på land. Der var sgu dagens første. Fedt, fedt. Ja, det er det sgu nok. Haha, den er taget lige under hagen. Kun én krog, der sidder i. Sådan. Ja, vi går og døjer lidt med Sten og mig med noget grumset vand. Ja, det er fandme noget. Jamen, det ved jeg ikke. Det er dig, der styrer på, hvad vi skal. Altså, der var jo godt bide den der lige før, men... Det er det med troen der. Så er vi sgu rykket til Haderslev Fjord derovre. Sgu få grumset ned i Genner. Nej, hvad fanden hed det dernede? Genner Bugt. Her er klar vand i hvert fald. Det ser spændende ud her. Yes, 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 yes. Hvad siger du til... Det er stille. Det gør ikke noget her. Nej. Det er første års hul. Ja. Du kan få langs med kanten her, og så gå på selve sivene, der. Så er det til at gå. Ja. Du kan ikke gå for meget ud, for det bliver for blødt, men inden du går ud her, yes, skal vi lige have det dækket af. Det kan gå helt ind, ja. Hvad siger du til, Sten? Det må vi jo indrømme. Vi er ikke helt enige med dem. Nej. Et eller andet har for os, skal jo have skylden, så lige i øjeblikket, der er det den der østenvind, der får skylden. Indtil vi får en anden undskyldning. Det er kun et kast fra en god dag, det ved du godt. For satan, der ude på den sort kant der. Jeg ikke lige kan krane en op dernede fra. Så er vi på en ny plads. Jeg synes simpelthen, det ser så fedt ud her. Men fisken lader vente på sig. Det lader ikke til, at de er sulten i dag. Hold kæft, det ser godt ud herude foran. Og tænk, hvis man havde sådan et hus derovre. Må lige tage en time hver aften, da. En time hver aften? Du kom med aftensmagen, du. Nej, man bare går her det hele tiden, mand. Jeg tror, det stoppet lige der med, at jeg skulle få et blink. Så skal man have sådan en klok, der hænger på huset. Doing, doing! Så kan du gå op og spise. Ja, kæft den lille. Men den var der. Det er vigtigt. Hold kæft, den er lille. Det er da vist årets mindste. Han er selvfølgelig lige i øjet. Jamen, det var faktisk ikke så galt, som det så ud til. Ny plads her. Prøver ind over sandet. Vi vil lige se den fisk på en halv meters penge. Sus lige forbi os. Mellem benene af os. Så... Det er ikke det vilde, der sker. Så er vi på ny plads. Det er... Nordsiden af Haderslev Fjord. Er det ikke korrekt, Sten? Oppe i Hage. Vi er lige trådt ud i vandet. Jeg tror, det er... Måske ved at være de sidste krampetrækninger på den her tur. Hov, nu kaster jeg i hvert fald over dig. Kom sgu til at slippe den for tidligt.
ser skide godt ud her. Så det er kun et spørgsmål om tid. Det skal du da ikke få hukreflekser af. Ah, der er sgu lidt høje planter her. Ho, der var også. Der kan jeg heller ikke holde dem fri derinde. Men det er fandme at prøve, du ved godt. Man har lige trukket ud af noget tang der, så er der huk. De gemmer sig derinde. Man kan næsten være helt ud til sejlranden. Det er jo ikke mange meter fra den i hvert fald. Det er endnu fed dansk natur. Men endnu en gang lader øren vente på sig. I hvert fald den, man har størrelse på. Jeg har fanget 300 måler. Det er ikke alverden. Dagens første fisk til sten. Jeg skal lige have forstørrelsesglasset frem. Ja, ved du hvad? Skal man ikke være god ved smolten? Det er sgu da fisk. Er du begyndt at fiske med avnsfisk? Ja. Inde i hjørnet. Ja. Nej. Det var en... en lille fjordørret. Han er helt vækket sig ind. Ja. Den tog lige en tur rundt det. Vi får den fri først, så kan vi sgu da altid. Nå, så Sten, så blev det ikke en nultur lige på falderæbet her, hva'? Det var fandme lige på falderæbet, da. For at holde æren i behold. Kæft, det kunne være fedt, hvis der stod en stime og gemte sig derhenne. Det kan sagtens ske. Så prøver jeg lige sidste plads her i Haderslev Fjord, her på nordsiden. Sten Jæger, han er draget hjem til børn og kone. Jeg giver den lige det sidste. Det har været et lidt mager resultat. 3 undermålere til mig og 1 undermåler til Sten lige på falderæbet her. Så... Det har ikke været det vilde. Men bortset fra det, så har jeg jo så mødt Sten i dag for første gang, som producerer de blink, som jeg mere eller mindre altid går med. Jægerblinket. Skide flink fyr. Så hvis I skulle få lyst til at fiske med det her fantastiske blink, som jeg er helt vild med, fordi det altid roterer. Også under spindstop og under langsom indspinding. Så kan I jo kontakte Sten Jæger på Facebook eller på gruppen Jægers Blink. Så er han helt sikkert nogen, han gerne vil sælge til jer, hvis det er. Men sjovt at endelig møde ham nu, når man har fisk med hans blink i et par år. Så kunne det så også være sjovt, hvis jeg lige nakkede den store fisk, når han lige var kørt hjem. Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg synes fandme, der er fine for. Så sådan en forårsdag her i sådan en fjord. Men hvad man siger, det er ikke altid, det går som præsten prædiker. Han er jo også coronaramt, så han har ikke nogen at prædike for.